Så er vi langt om længe kommet i vandet igen, efter en længere pause. Vi har taget en tur i fjorden her. Det er godt nok ikke de nemmeste forhold, vi er taget ud i. Det er stort set havblik her, og ikke en vind, der rører sig. Men det skulle blæse en lille smule op her, inden så forfærdeligt længe igen. Så vi håber, vi kan finde lidt action her. Så jeg tænker bare, vi giver den en skal. Der følger. Sæt den så. Nej. Det var en fin fisk, den der. Nej. Kom den med på kameraet? Nej. Havde jeg bare haft 2 meter line mere ud, så tror jeg, den havde taget den der. Den havde sat kursen. Nej, men den mærkede ikke krogen, for den huggede ikke. Så vi kan håbe på, at vi får en chance til. Jamen, de er altså sværere her i de forhold her. Det er vanvittigt. De skal virkelig lokkes. Jeg prøvede, hvis I lod mærke til det. Jeg ved ikke, om det, man kan se det. Men jeg prøvede at lave et lille spinstop, da den havde sat fart. Men det hjalp ikke, så jeg var begyndt at jule ind med det samme igen. Men jeg skulle lige have haft et par meter line mere ude. Så tror jeg, den har siddet der. Det var en fin fisk i øvrigt. Rigtig fin fisk. Hvis nu sådan noget med sådan nogle følger der, der ikke tager, at det bliver ved, så skal man selvfølgelig skifte down. Nu har vi haft én følger, og jeg tror faktisk, den havde taget, hvis vi har haft noget mere lignende ude.
Så indtil videre skifter jeg ikke avn. Men det vil jeg gøre, hvis det skete i et par gange til. Så vil jeg helt klart skifte avn. Hvis jeg vidste, at fisken er i området, og de bare ikke vil tage, så er det bare med at komme igennem nogle forskellige avn. Og selvfølgelig ikke kun forskellige farver, men også, hvad kan man sige, blink, der har forskellige gang. For at se, hvad det er, der virker. Det kan være meget frustrerende at fiske i havblik som nu. Men visuelt, der kan det altså også et eller andet. Det kan godt være, at fiskeriet er svære, og man ikke får lige så meget, men får alligevel nogle oplevelser, når sådan noget der sker, ikke? Selvom man kan bande lidt over det, så er det jo bare fedt alligevel. Det er jo fedt at se. Så kom den. Sådan. Så kom der lidt action. Ja, tak. Sådan. Nå, men det lykkedes at få en fisk under lidt svære forhold. Desværre så sprang den altså fra mig, så vi nåede ikke at få filmet udsætningen. Men vi fik lige et hurtigt billede, og så slog den lige et slag og sprang fra mig og svømmede hurtigt videre. Så det er også fint nok. Den skulle hurtigt ud igen. Det var en farvet fisk. Så ganske flot. Lige omkring de 50, vil jeg tro. Vi har ikke målt den, men det er omkring. Lige omkring de 50 plus minus. Vi ser lige, om vi kan... Vær heldig at finde en fisk mere. Lige nu siger kalenderen, den siger efterår. Men temperaturerne, de siger ikke sådan rigtig efterår endnu, hvor de er nede, hvor vi gerne vil have dem. Og det kan på nogle dage gøre det altså fiskeriet en lille smule svært. Både i fjordene og yderkysterne, men de er jo dalende, så... Så det var forhåbentlig ikke så længe, før det sådan rigtig, rigtig kommer i gang rundt omkring for alvor. Og de samler sig fiskene. Men jeg kan godt mærke, at det er varmere nu vandet, end det plejer at være. Men selvom vandet er varmere end normalt, så tror jeg altså, at mig og Simon vil lige skinne og have noget varmt at drikke. Tror du ikke, Simon? Jo, det tror jeg. Vi holder lige en lille pause, og så giver vi den lidt skud til. Nu har jeg altså lige derinde at skifte. Jeg har prøvet at sætte en Texas-rig på med guldborden. Det har virket før, så nu prøver vi. Det er rigtig stille her, og de er ultrasky, når det er så stille. Så tanken var lidt, at måske den her guldborden kunne være lidt mere naturlig, og måske kunne lokke en til hug, som nok ikke ville hugge på blinket. Nu var vi jo heldige at få en enkelt, men det var nok mere held end forstand, tror jeg. Det er virkelig svært. Så nu giver vi den et skud, så ser vi, om det kan noget. Ja, vi forstår altså at give os selv lidt udfordringer, når vi vælger at tage ud og lave video sådan en dag her. Det er godt nok stille og svært.
Og den længste video, det bliver det nok heller ikke, fordi Simon han valgte lige før at smide et af vores batterier til kameraet i vandet. Så, så længden på videoen, den giver nok sig selv herinde så længe. Ikke Simon? Sådan kan det gå, når man arbejder i vand. Åh Simon, du har ramt mig nu. Hvorfor fanger vi ingen fisk? Vandet er for varmt og alt for stille. Den er der, den er der. Kom, tag den. Nej! Nej, Simon. Står vi her og nosser? Nej, det kan ikke lade sig gøre. Så hugger den. Nej. I guder, Simon. Der var et rigtig pænt hug igen, eller følger og dengang med et hug. Men igen havde jeg ikke nok lignet ud, så den vendte om i et plask igen. Så blev det slut på den her tur. Den blev jo ikke så lang som planlagt. Der var en, der tabte et af batterierne, så det blev en kort tur. Men også en svær tur. Det var voldsomt stille, og ja, nærmest havblik det meste af tiden. Så de var sky. Det var svært. Men det lykkedes at få en i hvert fald. Desværre kunne vi jo så, som sagt, ikke vise den, fordi den sprang frem, da vi skulle filme udsætningen. Så sådan kan det gå en gang imellem. Men der var der liv, og også et par pæne følgere, som var med ind og vinde. Og den sidste her, den gav lige et lille hug, men den blev ikke hængende, desværre. Så det var ikke det vilde action, men der var der lidt. Men det må jeg have til gode til næste video, hvor forhåbentlig temperaturerne også er faldet, og lidt mere med os, så der er lidt mere gang i den. Til jer, der ser med, som ikke abonnerer endnu, husk at gå ind og abonnere ned på den røde firkant dernede. Det vil vi sætte stor pris på. Og ellers, som altid, er der nogle spørgsmål eller noget, så skriv det ned i kommentarfeltet. Og ellers så tror jeg bare, at mig og Simon, vi siger tak for denne gang. Det var dejligt at komme i gang igen. Vi har allerede næste video på tegnbrættet, som kommer i nærmeste fremtid, så følg med på kanalen. Tak for nu. Vi ses. Hvad laver du, Simon? Er du ude på naturoplevelse her? Skal vi lade lidt B-Rose?